vej. Yes, den vej her. Så helt nede i bunden. Helt nede i bunden, så var det højre. Og det er bare lige ud af Hanekaj dernede. Der er vandfri. Det er der. Og det skal den vej. Undskyld. Nej, det skal den vej, sorry. Den vej. Og så er der en kejle, der kan spille op. Mange kejle. Det er det her. Et vej. Ja, rigtigt. Og så stået. Ja, gå op. Så skal du tilbage og køre første tur igen. Så du holder over her. Så op. Og her, ja. Og så sagde du, at man er højere ind. Så bare derude ind. Og det er højere ind, ja. Og husk, du holder højere.